til den forkerte side. Du fortsætter lige rundt igen og ind på det våde. Og siger første anden gear og hiver håndbremsen igen. Ja, det er flot af den anden side. Du har den næsten. Du kører bare også rundt, og så om at parkere, hvor de andre er. Ikke noget med at køre ind i garagen. Hold foran garagerne. Næste, kom. Med den ene hånd op, og så en hånd på rettet. Næste, kom. Yay!